Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Hej. I dag har vi simpelthen de her smukke masker på. Ikke også, Holly? Ja. Og vi skal være hyggelige, når vi skal passe vores barnebarn. Så vi spiller det her spil, vi har fået nogle fans for. Det er nok et halvt år siden. Ja. Og vil du lige fortælle, hvem det er fra, så kan man se det her om. Anna? Fra Anna og Claudia. Det er Anna og Claudias udfordringsspil. Vi glæder os til at spille det, men jeg har hørt en lille fugl synge om, at man skal have hovedet under koldt vand, hvis man ikke kan svare på spørgsmål. Så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Ja. Vi tager masken af, hvis vi skal have hovedet under vand. Okay. Men nu går vi i gang. Nu skal vi ikke lige læse reglerne. Jo, der er en præmie. Der er en præmie, der står, at vi skal skiftevis trække en udfordring fra posen. Ja, det vil sige, dem har vi hældt op i en skål. Ja. Og er udfordringen ikke mulig at udføre, så skal personen have hele hovedet under vandhænden i 3 sekunder. Åh, nej. I hvor meget? I 3 sekunder. Åh, det var ikke så lang tid. Nej, det kan lige gå. I posen finder I en pointtavle, det er denne her. Ja. Og der skal vi skrive pointene op. Og vi finder også en præmie, som vinderen får. Åh. Det er meget tungt. Jeg håber altså, jeg vinder den. Hvad siger du, Holly? Jeg håber, jeg vinder den. Og Holly er jo som sagt lige Malle i dag, fordi Malle er til generalprøve med præst i dag. Det betyder, at hun skal øve, hvor hun skal sidde, når hun skal konfirmeres i næste måned. Ja. Nå, skal vi ikke bare gå i gang? Okay, hvem starter? Skal vi ikke bare... så starte? Jo, så skal du trække et spørgsmål, Holly. Okay, luk øjnene. Skal jeg sidde her? Ja. Ej, hvad er det sødt, at vi har sådan nogle søde fans, der laver sådan nogle udfordringsspil. Ja, det kommer jeg på, hvor længe jeg kommer under den vandhane. Ja, det kan vi se. Ja. Drik vand på hovedet. Ej! Drik vand på hovedet? Du har vand her. Det er ikke vand. Ej, men det er jo lige meget. Det er lige meget. Det er meget tæt på at være vand. Drik vand på hovedet. Eller hvad? Du skal stå på hovedet mens. Nej, det tror jeg så ikke. Nej, jo, så skulle hun have et sugerør, så skulle hun få vand. Du kan vælge med, om du vil det, eller du vil have hovedet 3 sekunder under vandhanen, for det skal man, hvis man ikke kan. Og så ikke bare hellere stå på hænder og så bare drikke lidt af det? Jeg har set en video på YouTube, hvor de fik godt i næsen bagefter. Vil du hellere have hovedet 3 sekunder under vandet? Jeg tror, jeg tager stå på hænder med vandet. Gør du? Okay. Og så har du sugerør, og så skal du også... Vi henter et sugerør, så skal du op ud og stå på hænder. Holly, tænk du ikke vælger vandhanen. Det havde jeg altså gjort. Du rør om, hvad med hendes tænder? Du skal lige passe på tænder. Vand lige lidt med at sætte det, til hun er op. Ej, Holly, kan du det? Ja, jeg skal bare lige have mit hår op. Men hvad hvis du knalder tænder ned i glasset? Mor, det gør hun ikke. Okay. Holly, jeg tager altså lige plastikkrus, hvis du knalder tænder ned i et glas. Det her, det er plastikkrus. Ja. Det er altså bedre end et glas. Ikke, Holly? Så gør vi lige sådan her. Sådan her. Så. Værsgo, Holly. Det her, det irriterer mig. Hvor mange chancer får man? Det ved jeg ikke. 2 chancer, Holly, og jeg sætter altså hovedet under vand, ikke? Nej, kan vi ikke se, hvad jeg får, så mange chancer man vil. Ja, vi skal bare se, om hun kan stoppe hovedet og drikke noget vand. Det er virkelig noget et udfordringsspil. Ja, det var en vild første udfordring. Ej, jeg synes altså kun, du får 1 chance, Holly. Ja, 1 chance. Og jeg sætter hovedet under vand. Smider du nu tøjet, Holly? Ej, du har også meget tøj på. Godt, Holly. Okay. Gå, Holly. Dine hænder. Hvad er det der, dine hænder? Fik du en tår? Ej, du får 3 chancer, skat. Jeg fik ikke en tår. Ej, du får 3 chancer. Hun kan ikke lade sugerøret, og så skal hun bukke. Ej, det skal næsten være længere, eller... Prøv længere tilbage, Holly. Det ved jeg ikke, må Sofia hjælpe med at... Ja, jeg kan løfte. Nå, ja, bare hun drikker på hovedet. Ja. Sofia løfter, når du står. Okay. Og jeg skal nå. Okay, Holly, vi er klar? Holly gør alt for ikke at... klar udfordringen. Godt, Holly. Så klapper vi lige. Det var flot. Så skal du ikke have hovedet og vand. High five, mand. Sådan der. Ja, fordi vi tager så... Er du sej, Holly. Tænk, at du... Jeg havde altså bare taget hovedet og koldt vand. Det havde jeg også. Okay, jeg er bange. Så får Holly... Sofie er bange. Vi ved jo ikke, hvad de har spurgt os om. Du er jo med. Du streger bare Malle ud og skriver Holly op.
Nå, det her det er en lang sætning. Jeg bliver altså også nervøs, når jeg skal trække et udfordrende spørgsmål. Nej, jeg vil gå udenfor og råbe subscribe til Sanne Ville Mærke. Hun skal åbne døren, og så skal hun skrige, subscribe til Sanne. Jeg sagde til Holly, at jeg ikke gad have. Ej, Sofia, vi går ud. Du skal stå ud i haven. Ej, skal jeg op højt? Ja. Nå, Sofia. Åh, nej. Du skal helt derude og stå. Den er faktisk let nok i forhold til at få vand i hovedet, ikke? Og du skal råbe lige så højt, du kan. Nej, ikke lige så højt. Jo. Det var det udfordrende spørgsmål. Nej, de sagde ikke lige så højt, jeg kunne. De sagde, råb, okay. Subscribe til Sanne. Jeg tæller ned. 3, 2, 1. Nu! Subscribe til Sanne Ville Family! Ej, hvor er jeg altså gode. Hold da op. Det havde jeg altså ikke kunne lide. Du har selv godt nok svag i forhold til de andre spørgsmål. Ej, jeg skal nok også tage mig sammen. Bare så er det dig. Så skal du tage et spørgsmål, Thomas. Ej, det er et sjovt spil, det jeg laver, hva'? Ja. Ring og prank Nadja med, at Sanne har fået en tatovering, hvor der står Nadja med stor skrift. Ej, sker det? Ja. Og jeg ved ikke, når hun er til begravelse, ja, om det er så godt. Ej, så er der altså hovedet under vandet henne. Okay, jeg tror, det er ikke så passende. Så altså hovedet under vandet. Ja, ellers havde vi altså gjort det. Men lige i dag, hvor de er det her, der kan vi ikke ringe. Men ellers har vi gjort det, så var det et super godt spørgsmål. Nu. Sofia åbner, når du... Skal jeg bare stikke hovedet? Skal vi bare se på det koldt, Sofia, først? Det skal være iskoldt. Skal jeg bare stikke... Ja. Sofia tænder, når hovedet er under, ikke? Det er koldt. Okay. Vær klar. Det er kun 3 sekunder, ikke så voldsomt, Sofia. Du siger nu. Bare lidt, Sofia, ikke? Nu. 1, 2, 3. Ej. Jeg henter et håndklæde. Tag lige et håndklæde. Ja, du får lige det. Det er altså et væskestykke. Okay. Nå, du klarer den. Nå, Thomas, så får du ikke point. Ikke mange til mig, nej. Nå. Så er det jo dig. Bortset fra det, må jeg lige se din mask. Altså, hvad er det egentlig flot lave, ikke? Ja, det er flot. De der masker. Ja, jeg vil bare lige vise mask. Det er meget flot. De her piger, der er lavet noget gode. Der er også svampe på din, Sofia. Ja, mor, og du skal du trække. Ja, jeg kan ikke snakke mig fra det. Må jeg lige se det? Game. Nej, mor. Yeah. Gaming, ja. Der står hygge på min. Ej, kom nu, please, med et godt spørgsmål. Jeg orker ikke et eller andet. Mor, ingen er gode. Skal jeg åbne den for dig? Nej, jeg gør det selv, tak. Nå. Altså, alle sammen er gode og sjove udfordringer, men jeg vil ikke have et, der er alt for udfordringer. Altså, jeg vil helst ikke sådan... Skal jeg åbne det? Nej. Jeg har den nu. Spændende. Hvad står der her? Ring til den mest kendte i dine kontakter og sig, han eller hun er sød. Ej! Ej, den mest kendte, jeg kender. Er med i Sikkerti. Ja, jeg ringer til IQ. Inden for YouTube, der er IQ nok mest kendt. Jeg ringer til IQ, og så siger han er sød. For ellers skal jeg ud af koldt vand. Okay. Det gør jeg. Okay. Du optager mig imens. Jeg optager dig imens. Jeg ringer nu. Okay. IQ. Vi viser ikke nummeret. Åh nej, vi må ikke vise nummeret. Ej, hvor er det pinligt. Har du FaceTime? Hvad er det der feeling? Ej, hej IQ. Hej IQ. Jeg vil bare lige sige til dig, at du er så sød. Tak lige måde. Nej, men det er fordi, jeg får en udfordring. Jeg skal ringe, vi sidder og spiller et spil, der skal på YouTube, og jeg skal ringe til den mest kendte person i mine kontakter og fortælle, at han er sød. Og det er altså dig, der er den mest kendte i mine kontakter. Så nu er du med på video, IQ. Ja. Okay. Så du er sød. Ved du hvad? Og så slap jeg også for at få hovedet under en kold vandhane, ikke? Okay. Men du er sgu sød, det ved du godt. Ja, det er du. Ja. Okay. Det var søde derude. Åh, tak. Vi, det er altid godt. Ja, vi snakkes ved. Hey, du hilser. Hej. Jeg klarede den. Jeg ringede til IQ Miller. Og sagde, han var sød. Så er det, Holly. Ej, det er mig, der bager. Ja, vi er det glad. Så fik jeg et point, fordi jeg gjorde det. Jeg har givet dig et point, ja. Godt. Ja, ja. Så er det, Holly. Ja. Hvad står der? Lav 3 værmøller. Ja. Hvor kan jeg gøre det? Så skal du lige... så skal du lige udenfor. Hej. Ja, hvis du kan lave 3 i træk, så vil det være så fint, vi er lige ude i haven. Så. 3, 2, 1. Nu, Holly. 1, og jeg bliver ved. 2, og jeg bliver ved. 3. Sådan, Holly. High five, du klarer den. Sådan. Det var sejt. Vi er klar. Holly fører lige nu med 2 point, kan jeg se. Okay. Ja. Det er mig, jeg ja.
Hvad står der, Sofia? En fra gruppen gemmer en ting, og så skal personen finde det inden for 10 sekunder. Og jeg gemmer en ting. Eller vil du? Jeg gemmer en ting. Gemmer okay. En ting. Hvad skal vi gemme? Skal vi jeg finder ud af det. Vi gemmer den her KitKat. Ja. KitKat, du må ikke kigge. Sofia, ja. Er du klar til 10 sekunder? Vi tæller til 10 og samler 3 mens, og den er synlig, du kan se den. Og det gælder nu. 1, 2, 3, 4. Husk, du kan se den. Den er frem til, du kan se den. 6, 7, 8, 9, 10. Ej, vi drillede dig, Sofia. Vi løb bare derned, for du skulle tro, det var dernede. Den er lige der. Prøv at se. Den er synlig. Far gik bare derned, for du skulle tro, det var dernede. Desværre, skat. Ikke noget point til dig. Skal man tage hovedet med koldt vand? Ej, hallo. Ja. Ja, det skal man, og man får ikke noget point. Kom, vi går ud til vasken. Ved du hvad, Holly fik også. Hvad fik Holly? 2 chancer? Ja. Så får hun chance mere. Luk øjnene, Sofia. Okay. Sofia, du har fået en chance mere. Nu tæller vi ned. 1, 2, 3, 4, 5, ja, 6, 7, 8. Du nåede det, Sofia. Et point til Sofia. Prøv at se, jeg er jo så langt bagefter nu. Og vi har aftalt, at vi har aftalt, at man får 2 chancer, fordi så er der ikke noget snyd. Holly fik også lov et par gange ekstra at stå på hænder. Men vi siger 2 chancer, og ellers er det ud under den kolde hæn. Det er hyldebær. Hyldebær. Værsgo, Pia. Udfordring her. Ja, du læser. Hvad står der? Alle i gruppen får et stykke slik, og se ja, hvem der spiser det hurtigst. Okay, nu gælder jeg. Vi skal have et stykke slik hver. Den er jeg med på. Og så, du er nødt til at spise hurtigst, stedet for dit point jo. Alle får et stykke slik i gruppen, og den, der spiser det hurtigst og viser tungen, så får man et point. Så skal spise meget hurtigt. Det skal være sure. Men altså, man skal ikke blive kvalt i det. Man skal ikke bare sluge det. Man skal lige tygge det, og så sluge det. Ikke? Jeg skal lige være klar. Og så skal man vise tungen og sådan råbe højt. 1, 2, 3 nu. Åh, det er surt. Hvad fanden har givet mig sådan sur? Den er sur. Ja, men det var faktisk Thomas først. Ej, okay. Jeg slugte under tygte. Det må man ikke. Nå, så får jeg da et point. Ja. Nu siger jeg lige til alle børn, ikke slug noget. Ja, ikke. Altså, hvor mange spørgsmål har de lavet, de søde fans til os her? Ej. Nu skal jeg til at læse mine spørgsmål. Og håber altså ikke, det er alt for udfordrende. Brug tandpasta som håndcreme. Nej. Ej, nej, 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 nej. Jeg tager hovedet og koldt vand. Jeg gider ikke at smøre mine hænder i en tandpasta. Jeg tager hovedet under koldt vand. Okay. Er I klar? Ja, vi er da helt klar. Hej. Var det dejligt koldt? Det var dejligt. Jeg elsker koldt vand. Hvad sagde du, Thomas? Jeg så, der var ikke noget point til dig. Nej, desværre ikke. Pigerne fører, og jeg vil gerne have det. Det er det, hun trækker ind. Ja. Nu er jeg spændt. Ja. En salto på trampolinen. Vi har ikke nogen. Oh, vi har ikke nogen trampolin. Nej. Så skal du have hovedet under koldt vand. For du har ikke nogen mulighed. Fordi ja, det er bare too bad, vi ikke har nogen trampolin. Yeah. Kom, Holly, ud i køkkenet. Ej, undskyld, det er ikke helt fair. Prøv at stoppe. Holly skal ikke bare have under vand, når hun ikke har en chance. Så kan du ikke lave det med en dobbeltseng? Nå. Jo, det kan jeg godt. Jeg har lavet det i min egen seng, og den er der. Du kan nok ikke lande sådan her. Kan du det under? Okay, så prøver vi det. Holly, jeg er klar. Du må ikke falde ud over sengen, vel? Bare lige sådan... Bare sådan en lille en. Ja. Okay. Go, Holly. Åh, er du okay? Ja. Ej, er du sikker? Ja. Åh, der håber jeg, hvis ikke du har set op i luften, du vil lave. Må det er det, det hedder. Men high five, du klarer det skat. Det er sådan. Jeg tror nok, det var en koldbøt, men det er rigtigt. Det er jo sådan en sejt hold. Hvad står der? Hvad står der? Lav en armbøjning. Så må du ned på gulvet. Yeah. Jeg er klar. Wow, du er klar. Den high five, du. High five, Sofia. Ja. Så er det dig, Thomas, og mens kan jeg fortælle, at Thomas har altså... Nej, Amalie har lige ringet til Thomas, hun vil gerne hentes. Hun er allerede færdig med at gå generalprøve til konfirmationen, så vi slutter den her video af lige om lidt. Men så kommer der en del 2 med det her spil. Når Thomas kommer tilbage igen, så kan I lige nyde den her video, og så kommer der en del 2, fordi der er masser af spørgsmål endnu. Så gå over til naboen og giv dem et stykke slik, uden at sige noget. Ej, så godt kender vi altså ikke vores naboer. Nej, det er altså forbi net. Det tør jeg ikke. Hovedet under koldt vand. Ej, vi kender altså ikke vores naboer så godt. Så længe har vi ikke boet her.
Altså, vi har to naboer på 90 år. Jeg tror virkelig, de vil kigge noget, hvis Thomas bare gav mig et stykke slik. Det var nærmest, hvis man lige havde børn siden af eller noget andet. Så... Okay, jeg tror, far har fået... Så skynder jeg mig lige at tage, og der er stadig mange spørgsmål til del 2. Spændende. Lad os høre. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke. Så seriøst, lav kyllingedansen i 20 sekunder. Ej, det er sjovt. Det tror jeg, laver. Ja, det kan jeg godt forstå. Nej, det var 13 sekunder. Ja, den er godkendt, den er godkendt. Der er lige noget til TikTok der. Vi ses i næste video. Vi ses på TikTok. Vi ses om lidt igen på YouTube med den her leg i del 2. Så den, jeg håber, I synes, det er sjovt, for der kommer en mere, hvor vi svarer på resten af spørgsmålene. Men Thomas, skal du have en Malle? Tak fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like.